Jamen, jeg synes da bare, at vi blev enige om, at vi vil lave en podcast her om vores, om hvor vi er henne i landet. Så det her, det er lige status vanagtigt. Og lige prøve at se, om vi kan finde Elena her om bag. Hej Elena. Hej. Nå, du ligger og læser. Ja, det gør Det har jeg. vi i hvert fald aftalt. Kommer du ikke ind? Jeg har lavet kaffe. Har du lavet kaffe? Ja. Ja da. Ej, jeg skal lige se en lille batterier med strøm og alt sådan noget, vi har rådet lidt med. Er det ikke fede farver, vi har begyndt på? Ellers er det meget sådan, at hvis vi lige tager de ting, vi sådan har rådet med, så har vi fået en Max-fan her med luft og det ene og det andet. Ja, som sagt, så er det strøm der. I kan se toilettet foran og vores nye fryseboks her, som både har fryser og køl. Og vi har en vandhane her. Det er lidt midlertidigt lige nu, nogle af tingene, men det fungerer. Og så har vi fået vores fede skylight-vindue her, som vi har bygget ind. Så nu vil jeg prøve at sætte den på. Vi laver one-takes. Det er sådan en øvelse, vi synes, vi skal have i vores. Så det er det hele på den fede måde, ikke? Og Elena, du har vist også en mic på, så vidt jeg husker. Jeg tror, at jeg går fint igennem. Kan det ikke passe? Og det synes jeg, det lyder. Jeg tror på det. Så Ja. Men velkommen tilbage. Det er jo sommer. Ferie. På kalenderen, det er Sommerferie. sol, det er regn, og det er vind, og det er lidt af det hele. Og nu har Jan lige vist alle de mange funktioner, vi har fået i vores van. ja, endda med lys udvendigt. Og Altså, tænker jeg, at vi laver vores egen strøm, så vi kan holde et køleskab og en fryser kørende. Det vil sige, når vi kører, og vi har faktisk lige været lidt afsted, så skal vi ikke tænke på, om vi har strøm til mad, om vi kan holde opbevare mad, for det kan vi. Vi har vand, vi har lys, vi kan oplade telefon, og vi laver selv strømmen. Det er en umanerlig det fed er meget sjovt, de følelse der af frihed. solpaneler, de er kun 2 mm tykke, ikke? Så, og Vi har fået et vindue, altså vi har lavet nogle ting, det er gået ekstremt langsomt, måske i forhold til mange, som har sådan nogle tidsplaner, sådan noget optimerede tipsplaner, men vi er blevet ekstremt kloge, og vi har lært at arbejde med en bil, og hvad der ligger af udfordringer i. Ja. vi har lavet hul i taget. Ja. Vi har faktisk lagt det ud på Facebook, tror jeg, da du lige borede hul i taget på en 300.000 bil. Med en Ja, følelse det er af, med at afgift. det var lidt voldsomt. Men det, at vi er længere undervejs, det gør faktisk, at vi ejer det her. Altså det bliver mere og mere vores, og det bliver mere og mere luksus. Det har været sindssygt luksus, altså at køre rundt med. Ja, nu mangler vi lige en hel del ting endnu. Der er mange ting endnu, og det tager sandsynligvis også lidt tid, ikke? Det kommer det til. Men vi skal have lavet overskab, vi skal have lavet et ordentligt bord her, og vi skal have beklædninger og lidt overskab her også. Og sengen skal laves lidt om igen, så den bliver. Og drejesædet, Ja, det var sådan set drejesædet. noget af det, som var sådan lidt et puslespil, ikke? Fordi vi kan rigtig godt lide at have 2 sæder, fordi så sidder jeg ved siden af Jan, og så har vi Luna siddende ved siden af, og det er en rigtig god måde for os at bevæge Og os hun på. elsker det. Luna? Det virker bare så godt for hende at være i nærheden af os. Og så ville vi have et drejesæde, og det havde vi faktisk ikke set før. Jan har turbrudet rundt på YouTube for at finde noget, der mindede om, og det kunne ligesom. Jo, der er drejesæder, men der er ikke drejesæder, hvor man har bibeholdt dobbeltsædet. Så det var sådan lidt, så vi tog chancen og investerede i, der skal en ny sokkel til, og der skal en drejehalløj til. Og vi tog chancen og byggede det ind, og kunne godt se undervejs, at det her kommer ikke til Vi at troede ikke på det. Vi tænkte, det her det går ikke. Nej, så vi skulle nok have en hvad hedder det? Sådan En enkelt sæde ja, og så var med vi drejehalløj. Men det virker. Men det virker. Ja. Og det er sådan noget, der gør, at hvis vi en gang imellem har tænkt, hvorfor var det, vi gjorde det her? Hvorfor var det, vi troede, at vi i en alder af 60 kunne revolutionere og gøre de her ting? Så er jeg bare blevet bekræftet, tror jeg også, du er sådan at sige,
det er så fedt, vi gør det her selv, for det kan godt være, det tager tid, men vi lever undervejs, og vi lærer undervejs, og vi bliver sindssygt meget klogere. Og vi gør det, når vi er forelsket i opgaven. Ja. Det er nok derfor, det også tager lidt Så tid. det var virkelig en sejr. Ja. Så nu har vi sådan set, nu har vi fået løst det ønske, vi havde om at have den optimale køresituation, og den her situation, hvor vi kan sidde og bruge. Vi skal ikke hen og have dobbeltsæder herinde, vi kan bare bruge det her sæde. Det er genialt. Ja, og for Luna, hun elsker at køre i Ducato. Ja, du er lidt vild med det. Ja. Så det er så fedt. Så har vi sådan, så er det jo ferie, og man skal sige, man kan jo sige meget om vejret, og det gør man også, det gør man faktisk også rigtig meget. Vejret og Biden og Trump, er det sådan en samtaleemne, og måske også lige lidt sport og sådan noget. Vi har snart holdt 14 dages ferie, og jeg har snart været herovre i 14 dage. Og hvis man skulle sådan liste op, så har vi sgu egentlig ikke lavet så meget. Vi har lavet noget hver dag, men jeg har det virkelig sådan, at for mig er ferie sådan et sted, hvor man svømmer lidt i tid. Altså hvor man står tidsfornemmelsen fra og gør ting, man har lyst til. Og vi har jo trods alt både lavet noget her, og ja. vi har jo ude at besøge folk. Vi har også lavet rejse. Vi har lavet rejse, vi har lavet ting, men det har været... Og vi har også været nede ved vandet jo, og overnette, og vi har også været ude at bade. Og ude at bade, og alt sådan nogle ting, ikke? Så vi har jo egentlig lavet lidt, ikke? Ja. Sådan hygge ting, og det har også været hygge. For mig er ferie jo egentlig bare det at være sammen med dig et eller andet sted, ikke? Så det har været mega hyggeligt, synes jeg. Ja. Og vi har jo også mange ting op i hovedet, ikke? Men det er ligesom vores tid, den der... Det er også en lidt tur på tid på en eller anden måde, for mig i hvert fald. Altså 1, 2, 3, så er vi der, ikke? Ja, så var vi nede og høre lidt C.V. Jørgensen Jam i går. Og vi har været ude og besøge de små børn. Jeg er jo blevet farfar også. Det er du nemlig. Ja, farfar. Til lille Maja. Til lille Maja i Juelsminde, og hun er så sød. Og så er jeg stadigvæk morfar til Ellen. Hun har ikke sagt, at jeg ikke må have titlen. Og det er jeg pisse glad ved. Fordi hun kan faktisk sige morfar. Ja, morfar. Ja. Ja. Men altså egentlig, så tror jeg nogle gange, så skal man standse op, og så tage sådan et screenshot, eller hvad man kan gøre, ikke? Og så tænke, har vi det i grunden ikke fantastisk, selvom vejret ikke er det mest fantastiske, ikke? Ja. Og nu har vi mulighed, lige sådan at der er et eller andet, så kan vi bare køre afsted og overnatte et eller andet sted, hvis vi har lyst til det. Ja. Hvis vi har lyst til at lave lidt, så kan vi også gøre det, ikke? Vi kan tage til Odense, ikke? Altså, vi har alle mulige muligheder. Vi skal også til Odense og høre... Skovsen. Skovsen, ja. Spiller på torsdag. Ikke Skovsen. Ja. Nej, ikke. Niels Skovsen. Niels Skovsen. Men, altså, vi har faktisk været på tur. Der, hvor vi startede for et par år siden, hvor vi tog afsted med en madras på gulvet og med en køletaske og nogle kølelemmer og sådan nogle ting. Og det var så fantastisk, fordi det var lige nøjagtigt for at springe hul i den her ballon på, hvad er det egentlig for et liv, vi gerne vil, eller hvad er det egentlig, hvad ville vi være især gerne, fordi det var jo ikke, man kan ikke snakke sig til sådan nogle ting, man er nok nødt til at være i det. Så vi var faktisk afsted til Hejsager Strand igen, næsten på samme placering. Men den følelse af, at vi har vores eget toilet, altså vi kan faktisk klare det. Vi kan faktisk også vand, og vi har den her strøm, som gør, at vi kunne lave lys og sådan noget. Det gør bare, at det føles bare sådan enormt fedt, fordi vi forstyrrer ikke i verdensordenen. Vi skal ikke være afhængige af noget toilet eller noget andet, noget strøm. Det klarer vi selv, ikke også? Det synes jeg er fedt. Det giver en form for frihed. Ja. Så det var fedt, og så var vi også ude at bade og nød bare det her. Det var faktisk helt fantastisk. Det var enormt svært lige at komme under, ikke? Ja, det var det. Men når man så først, men jeg tror, det er meget normalt egentlig, at... Men så var vi under, så var det... Så var det pissedejligt. Ja. Luna. Så det var en fin tur, hvor vi lige nåede at få det. Jeg tror, det var sådan imellem nogle byer. Det var sådan en lille døgn imellem med nogle voldsomme byer, vi lige kunne få lov til at få noget sol og noget sommer, og det her udeliv, som der nu er, ikke? Ja, og vi sover godt på den der madras. Vi har jo også overnattet til de forrygtes, jo, ikke? Ja. Det blev så kun én overnatning. Fordi så stod det ned i stænger der om lørdagen, og så synes vi lige så godt, vi kunne køre hjem om natten der. Ja. Det gjorde vi så.
Men de Forites var også rigtig fed, fordi det var jo anden gang, vi var der, og vi vidste jo, at der var nogle bands, som vi helt sikkert ville høre, blandt andet Reeperbahn og så Det Magiske Teater, ikke? Og det var jo også lidt, det var også fedt på en eller anden måde at komme tilbage og sådan ligesom tune ind på den her lille, fine festival, som med de her medmenneskelige værdier, og finde ud af, at den Glenn Hughes fra Deep Purple. Ja, det var der. Men, den har i hvert fald fået nye tænder, i hvert fald. Men det var det, den kan et eller andet, den der lille festival, så det var dejligt at være der og blive fyldt op af musik. Så det har været sådan en væren i nuet, faktisk. Ja. Væren til stede. Og lade være med, at jeg har fået læst en del bøger, og jeg har også strikket, og jeg synes, jeg hører lige nu her nu, så bliver lidt fanget af at høre lydbog. Jeg synes, det er sådan en god måde at reflektere over livet, ikke også? Ikke? Så, vi har også haft mange gode snakker om ja, og det giver også mange gode snakker, ikke også? Ikke? Så det her med at være til stede, og så være lidt ligeglad med, at solen ikke skinner fra en skyfri himmel 24/7, men så det var egentlig bare et kapitel mere til vores lille dagbog vores lille i universet. Lives. Ja. Og hvad skal det ske og sådan noget fremover, det finder vi ud af med tiden. Ja. Du skal jo en tur på Lyø nu. Her. Jeg skal til Lyø til Alverdens Folkemusik, og det glæder mig. Det skal jeg i uge 30, det glæder mig rigtig meget til. Så ja. Og jeg skal ud i verden, tænker jeg. Du skal ud og måske lave lidt. Ja. Kommer an på vejret, tænker jeg. Det kan man ikke vide. Så. Men ellers skal jeg passe mine børnebørn. Ja, fordi det... Jeg er blevet udlært i at skifte ble på. Ja. Så det kan jeg også igen. Så det er det masser af god ræson i os. Men ellers har vi det jo godt. Ja. Du er jo næsten færdig med dine lungeting der, og jeg fik så også en tur med sådan noget lungehalløj efter aber åbenbart dejligt. Eller lungebetændelse eller et eller andet. Men det skulle også gerne være på vej et sted. Det tæt i hovedet har været det længe. Så det kan være, det er en tilstand af evighed. Så. Men ellers så er det ikke så meget at fortælle mere. Er det det? Nej. Eller? Nej, egentlig ikke. Altså, vi er i nuet, og vi lever, mens vi trækker vejret. Så vi vil bare ønske alle en god sommer. Ja, en god sommer. Ja, rigtig god sommer for pokker. Og vær der, hvor I er, og lad det være godt nok på en måde. Jeg tror bare, man skal forelske sig i det. Ja. Nogle gange kan det være svært, men det at bare gøre det, tænker jeg tit er der er altid et eller andet, man kan gøre, eller et eller andet, man kan grine over, eller et eller andet, man kan nu har de jo prøvet at få ramt på Trump i dag, så han fik lidt ondt i ørerne. Ja. Og fodbold, det kommer det også, og det interesserer os ikke, men vi skal da lige se kampen alligevel. Hvem tror vi på, det vinder? Det ved jeg ikke, men jeg holder... Ja, det ved jeg faktisk ikke, jeg er lidt ligeglad. Vi holder med dem, det vinder. Ja. Nu er det nu ikke i Danmark, så. Men god sommer derude. Ja. Et mere. Kan nemlig ikke få nok af det, om der er mutters der. Så blev det 1 time og 30 sekunder.